filmen nu. Sprøjter du også på mig? Filmer du? Ja. Nu vil mig og Mathias lave Minters cola-eksperimentet. Ham, Mathias, så er I klar? Sprøjter du op? Nej. 3, 2, 1, nu! Nu kommer den. Lort. Åh, mand, der skal flere Minters der. Det smager lort det der. Jeg filmer ikke mere. Jeg filmer sgu stadig. Nu virker den ikke mere. Lort.